Og vi er lige flyttet til Havndrup. Og min kone er på Færøerne på ferie lige nu, og det er hende, der gør, at jeg ikke gør tingene. Det her er det, som jeg skal lave i dag. Og det bliver slet ikke stand-up comedy, det bliver stand-up philosophy. Sidst i 70'erne, eller først i 80'erne, der skete der noget meget fantastisk for Færøerne. Der kom 2 mænd fra Danmark og holdt en underholdning i 1 time, 30 minutter hver. Den ene hedder Stan Urban, han spillede rock and roll klaver, han bor i Aarhus. Og den anden hedder Ian Svan, og han bor i Odense. Han var stand-up-komiker, og jeg var helt vild med de 2. Og jeg besluttede mig der, at jeg ville være dem 2. Jeg ville være en rock and roll stand-up-komiker. Og det har jeg så været siden. I vil ikke tro mig, hvis ikke jeg lige viser, hvor helt fantastisk dygtig jeg er. Sidder vi der. Da jeg som 13 år gammel sad i Færøernes hus, som var præcis sådan et hus, som vi sidder her, og han kom gående ind på scenen i sort tøj og havde håret tilbage, og jeg drømte, at det ville jeg gøre, der gjorde han det her. Er det klart? What's happening today? Like you see the pretty face in the morning tale. Hanging down when I wake up and I walk into the dark. Makes me run around. Nothing in the world like you can get all I'm back and finding and standing money and I'm feeling so like a lot like you. That's what I like. Saturdays with a pretty face. You ain't got no ponytail, you know what it takes. Nothing in the world like you, little girl. I'm back and finding and spending money and I'm feeling so like a lot like you. That's what I like. Ja. Det er ligesom lidt styrke i... Nu tror jeg mere på, hvad jeg siger, ikke? Og en rock'n'roll sang, vi er bare 1 minut, så jeg kan godt spille mange. Road is dark, and night is long. Jeg kan mærke til, hvor meget luft man bruger, når man synger rock'n'roll. Luftbruget er nødt til at bestemme succesen. Men om igen. Night is long, road is dark, and the night is long. While I'm carrying my make it home my way. At the end of the road, stars don't shine at the moon. Well, ain't going to walk my way. At the end of the road, you can jump in the phone, give me some gas and put it right down, give me the sense. I want to spank you for the right in the floor, guys, and I'm gonna rock some more. Road is dark, night is long. I don't care if I ever get home my way. At the end of the road, at the end of the road, oh, I'll wait till at the end of the road. Yeah. Der er 2 slags mennesker, der er blevet kendt i verden, spiller rock'n'roll. Og det er mærkeligt. Ham her, ja nu, han gør, at damerne, de vil under hans vinge, de vil beskyttes af den her fantastiske fyr. Og så er det den anden, Michael Jackson. Han gør, at damerne vil have ham ind under sin vinge. Ja. Og ham får jeg aldrig lov til at være, når min kone er med. Og hun er ikke med i dag. Jeg vil spille 2 sange med sådan en fyr. Do you remember when
så har man noget med Conway Twitty, Lonely Blue Boy. Det bliver sagt af ham, der skrev den. Han sagde, det her er et hit, og hvis der er nogen, der synger den, så bliver alle damer forelsket. Så de spurgte Elvis, har læst den? Han sagde, nej, det synger jeg ikke. Jeg synger ikke. Så blev det Conway Twitty, der sang den her. My name should be trouble, my name should be woe. Trouble hardly is one more. Yeah, lonely blue boy. Here's my name. Læg mærke til luften. My life has been empty, my heart has been torn. Must have been raining when I was born. Yeah, lonely blue boy. Here's my name. Remember lonely blue boy. Here's my name. Men er det ikke rigtigt? Får man ikke lyst til at tage mig med hjem og passe på mig? Det var i 83, jeg bestemte mig til at blive en kendt klaverspiller. Og at det blev rock'n'roll, det tror jeg skyldes denne her. Nu undrer jeg, hvad det her er. Det er mig, der i den sidste måneds tid har tænkt over, hvorfor er jeg her, og hvad er det, jeg vil? Og hvorfor er jeg sådan, som jeg er? Og jeg blev født i 66 i København. Og da jeg var 2 år gammel, der fik jeg for ærende af min far en kasse med en pladespiller og nogle plader, som han havde fået af en gammel kone. Og i den kasse var der nogle protestsange fra Danmark og nogle rock'n'roll-plader, og jeg kendte dem alle sammen, og de har defineret mig. Og så har jeg tænkt, jeg flyttede til Færøerne, da jeg var 5 år, og jeg flyttede tilbage her til sidste år. Og nu skal jeg spille de danske sange for jer. Og så har jeg trænet mig herinde på mit arbejde, og der er ingen, der kender dem. Det var bare en tilfældig kasse med 5 danske plader i, som jeg troede var Danmark. Måske kender den. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Lyder det ikke ligesom på stemmen? Hvem er det? Cæsar. Ja. Den jureste studerende unge af skov var flittig og lærte sig lov efter lov. Han red paragraferne selv, når han sov, var bange for Piot, gik aldrig på show. Han mødte en engel, nej, han fik sin eksamen, han fik sig en fri, så ingen skulle sige, at skov var et fæ. Han mødte en enkelt lidt gammel, men rig, og med hende gik så advokaten i krig. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Studerer jura og borgerlig lov, men studiet af piger giver langt mere sjov. Tænk bare på skov, der er rig og berømt, men dybt i sit hjerte må føle sig dømt. Nu må jeg synge med. Som verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Som verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Og jeg har senere fundet ud af både Cæsar og ham den næste, jeg vil prøve, Paul Dissing og alle dem. De står på Wikipedia. De forarvede danskere med deres... danskerne troede, at de blev grin med dem og deres sangskatter. Og grunden til, at jeg flyttede her, det er for eksempel, at jeg vil også bo der, hvor folk bare synger. Jeg er skide ligeglad. Jeg vil også bo der. Og nu sidder jeg her og håber, det er okay, at
Jeg var skide ligeglad. Så, må jeg godt det? En plade i min kasse, den var sådan her. Jeg er ikke bange for en kvælerslange. En kvælerslange, en kvælerslange. Jeg er ikke bange for en kvælerslange. Skal den skide fræk, gå væk. Den har fat i mit lår. Gå ud. Kender I den? Disney næsten blev smidt ud af Danmark i 66. Og han fik så et hit med den her, som hedder flotte fyr får altid fat på flotte damer. Smarte fyr får også altid fat på flotte damer. Men når damerne ser mig, nej, hvem tager mig? Han er den grimmeste mand i byen. Jeg lover, hvor 100 kroner for at tænde min cigar. Hvad fanden hjælper det? Og alt hvad jeg har er en grimmeste mand i byen. De fandt mig på en trappe med en sædel på maven. Han er virkelig grim, han er ikke bare grim knaven. Pas godt på ham for at bruge den der til gammel. Fyld sig bliver for slemt, så slår hovedet ned i maven. Diamanden giver mig hverken kys eller kæve. De vil godt have mine penge, men ikke mig selv. Jeg er fed, men der bor dog den dejligste sjæl. Den grimmeste mand i byen. Jeg har prøvet med langt hår, jeg har også ladet mig kysse. Men så tror damerne, det er fordi jeg er en bøsse. Og jeg forskrækker de små. Er det ikke godt? Nu har jeg råd rundt til det her. Jeg har talt lidt ord med min datter, som er helst nu. Ja. Hun ringede i går og sagde, ved du, det gør hun, og det gør min kone også, og det gør min mor også. Ved du, at det er i morgen, du skal spille? Ja, jeg ved det godt. Og hvad har du tænkt dig at fortælle? Jeg har tænkt mig at fortælle om, hvordan jeg lavede det største hit, der nogensinde lavede på Færøerne. Det var 1995. Og så siger hun, jamen, har du set programmet? Ja. Du har kun en halv time. Så det er derfor, jeg rører rundt. Men jeg vil så gerne fortælle om det, men jeg har ikke tid til det. Ja. En gang, da de var små, så spurgte jeg hans bror sin mor. Mor, hvorfor er månen nogle gange halv? Sagde hans mor. Og sagde mor, det må du spørge min far. Nej, han sparer så længe. Alt mit liv kommer ud af den her lille kasse med rock and roll og dansk folkmusik. Og de har det her til fælles, det her, som jeg er meget optaget af. Det betyder mig, for du skal se en sang her. Swanee River, I'm rolling down the Swanee River. Det er den samme sang. Den er skrevet i 1850 af en mand, som var den sidste af den slags. Så den er skrevet på en salmeagtig måde. Efter at de levede et liv i 1000 år, så skrev han sammen, og så holdt det op. Der er ingen, der går rundt og synger sådan her mere.
svar nede. Det gør man ikke. Det gør man sådan. Oh baby, I'm living in a swamp river. Og det kommer af, at i 1850, der mødtes fortiden og nutiden, og de koloniserede. Fordi Amerika havde fået en jernbane, og de unge, de sagde, jernbanen det er det nye, det gør mig fri, jeg kan gå ud og rejse, og de kom og sagde, pas på den jernbane, det er fra det onde, og dampen og djævlen. Men alligevel kom jernbanen, og de er så glade. Den her jernbane, den har inspireret al musik i Amerika siden her. Fordi de efterligner toget, når det gjorde en... Al musikken er baseret på... Kan I ikke høre, hvilken tog der kører? Og der er en fløjte. I 1860 skete der også andre, det var hele verden. For eksempel har jeg fundet ud af, at bondegården, som jeg har købt, den stod i Havndrup indtil de 1800 og cirka det her tidsrum. Og der blev den flyttet, og det blev de alle sammen. Alle blev flyttet, alle ville ud og rejse, alle havde fået en rytme i kroppen, de ville opleve noget mere. Og det skyldes DSB, jeg har ikke tænkt over. Jeg synes om DSB, jeg synes lort til DSB, siger de, men det ved slet ikke, at DSB er med i den seksuelle revolution i 70'erne og på Disney og gjorde mærkelige ting og at vi ville ud og rejse. Det fik han nok godt betalt 65 kroner for, synes jeg. Kan ikke det? Og jeg har også læst om to, der var et spørgsmål, hvorfor ruster de aldrig? De er kæmpe store, de ruster aldrig. Og svaret er, det er fordi, de er galvaniseret. Og hvor arbejder jeg nu? Jeg arbejder der, hvor man galvaniserer togene. Jeg er det inde, hvor det hele begyndte. Og jeg galvaniserer hver dag stumper til oliebord, platformer og til vindmøller. Jeg er så stor op på vindmøllen, der sidder et hus, der er større end mit hus. Og det er mig, når man om 150 år sidder her og snakker om os. Så siger de, her sad han jo, han galvaniserede derovre. Og så er det her. Det vil være... Her sad der. Det vil ikke være sådan en sejfyr som mig, men det vil være en næsten ligesom sig. For du er en rudesten.
så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rodesten, du har ingen magi. Jeg går på noget, det er en vej. Jeg kan ikke høre det samme, som I kan høre. Kan man høre mig? Ja. Jeg har en ven, som har været Danmarks mester i DJ. Jeg sagde, hvad er hemmeligheden? Han sagde, hemmeligheden er, at man scorer højt op for lyden. Så det prøver jeg altid, men nu er det ham dernede. Har han styr på det? Det har sgu været hyggeligt. Moderne dages ungdom er fyldt med fjant og fjæs. Det burde være moderne nu, er været gammeldags. Se nu de stakkels piger, eller nu og stunder for ved brylluppet en ægte mand på 20 år. Og så var det ikke i 90'erne. Jeg kan ikke tillade mig, jeg må kun spille lidt stille. Hvor heldig er jeg ikke gider at høre det her. Tænk dig, hvis det var jer, der nu sad på Færøerne og sang gamle færøske kvade i Nordens hus, og alle færingerne tænkte, hvordan gør han det? Hvordan gør han? Er der nogen her, der ikke var med til Bronx, da jeg spillede klaver? Okay. Så, fordi min yndlingssang, den spiller jeg der, og jeg vil gentage mig selv. Men kan man ikke godt spille en god sang 2 gange? På en bænk i Christiania sidder Karl og Anne-Katrin. Den er helt galt med humøret, deres drøm er en ruin. De skal fylde inden længe, ud af vagten, ud igen. Til en fremtid temmelig håbløs, hvor fanden skal de tage hen? Og sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, og Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodi. Bortført lige for Karl og Anne-Katrin. Da de mødtes, var de nede, hver for sig, men i sengen. Men i staden fandt de sammen, det var tydeligt for enhver. De blev glade for hinanden, og for livet ikke mindst. Men det var der noget at slås for, med en chance for gevinst. Og sat på gaden, hvem bekymrer sig for Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, og Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodi. Portør lige for Karl og Anne-Katrin. Så er det ud, kære venner, plejer selv at finde et job. Den besked er svært at snuppe, når man just er kommet op. Og de stiger blot på manden, han er ikke særlig stor. De tænker inderst denne, hvor han får det sidste ord. Og sat på gaden, hvem bekymrer sig for Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, og Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodi. Portør lige for Karl og Anne-Katrin. Nå, hvad er det? Kan man høre mig? Jeg kan ikke høre mig. Alle sangene har det til fælles, at de er en historie. De starter med, jeg kom gående en aften. Det er det jeg, og så en historie, og så sker der noget i historien, og så kommer der i slutningen en forfærdelig slutning, en lykkelig slutning. Og det hørte jeg i min kasse, og sådan har jeg gjort altid. Og det har gjort mig forfærdelig til at være ham, der er anderledes. Og alle stile, jeg har skrevet i skolen,
Og jeg kan gøre det her. Jeg kan snakke lige så meget som dem, der var i min kasse. Og det gjorde lærerne usikre. Jeg kan huske, vi havde en gang, vi skulle skrive stil. Så skrev han læreren 4 stilemner op. 1. Ude på en rejse. 2. Med et idol. 3. I en båd. Og nummer 4. Fristil. Og så sagde han, hvis man skriver fristil, så får man ikke så gode karakterer, som hvis man vil have de andre. Så jeg skrev fristil om en gang, jeg mødte min idol i en båd på en rejse. I 1984 skrev jeg det første hit. Det blev et rigtigt hit, og det kører stadigvæk der. Hvor gammel er den sang? Den er 31 år gammel. Uheldigvis på pladen coveret. Den udkom på CD 88. Der havde jeg for sjov. Jeg synes, det var ikke sjovt. Så sad jeg sådan her på billedet. Det gjorde, at jeg aldrig blev rigtig kendt. Har du lige set den plade? Springs Butterfly. Nå, men den starter sådan her. Og et retjert til døgn af en rydde dag. Jeg går tilbage til dig, og nogle gange om hvor jeg starter, jeg til står ud og købte den spor. Jeg er ikke mere for, at der er ikke for jer, og det kan der med bølleflø. Bølleflø, vi tager tjølet, og vi har stå flyv til kraft. Og det er bare. Så det går ind i færingers hjerne, og de har gjort noget ved det, og de er vågnet. Og så i 1995, og det er 28. juli 1995, det vil sige i næste måned, så bliver det 20 år, der kom min næste sang, jeg ved ikke hvorfor det skulle tage så lang tid, som hed Koldefjord-sangen, fordi jeg boede i Koldefjord. Og jeg kom derfor på Hedejohan Koldefjord. Og hvis du siger Koldefjord til en færing, så begynder de at grine og se lidt forlænge ud og ved ikke, hvad de skal gøre sig selv. Fordi den her forandrede, den revolutionerede færgerne, den her sang. Er det ikke rigtigt? Ja. Og det kan ikke forstås. Men det kan heller ikke forstås af mig, at fra 66 til 95, der gjorde jeg alt det, jeg kunne for at provokere alle folkene. Der skete ikke en skid. Og den 28. juli 1995, der skete det med fuld skrue. Jeg lavede den første sang på færøsk, som overholder alt det, der var i min kasse. Det var en protestsang, der starter med jeg, og der er en begyndelse og en historie, den kulminerer, og så kan ingen steder rimer den. Og derfor har jeg på badeværelset i dag sunget den på dansk. Det kan man godt. For den ikke rimer, så kan man bare oversætte den på dansk. Nu skal jeg vise jer, hvad det var, jeg gjorde. Og alle bygder på Færøerne, der er 144 bygder, de har deres egen sang. Måske har det også her. Og de er alle sammen ens. Der er intet så smukt som Søllinge. Der er intet så smukt som Søllinge. Så tager man lidt længere henne. Så synger de det samme sang, men bare en ny by. Og så tænkte jeg, men sådan er det på Færøerne, det er ikke sikkert, det er som i Danmark. Er det det? Nej, og de går så ekstremt højt op i deres sang. Fuglefjord er det flotteste bygd i verden. Og når de bliver fulde, og de møder en, der synger fra en anden by, så kommer de op og slås. Der så jeg et marked. Jeg tænkte, hvis der nu blev 145 sange, og den ene af dem, han var anderledes end de andre. Så jeg skrev Koldefjord-sangen. Og den siger slet ikke, hvor flot det er i Koldefjord. Og den handler heller ikke særlig meget om Koldefjord, det handler mest om mig. Og så kan man tydeligt høre gennem sangen, ham der, kæft hvor er han dum. Så kan man være uenig med ham, og så siger han pludselig i sangen, og der kommer der et solospil, og der tænker man får lige tid til at tænke, jeg håber, du spiller rigtig dårligt. Men det gør jeg sgu slet ikke. Hvad sker der her? Og det er sådan er det.
sige Torshavn, så siger jeg bare København. Jeg har mit navn, jeg kommer fra København. Og i stedet for at sige, at nu er jeg Koldefjord, så siger jeg nu bare, at nu er jeg havn. Så er det den samme sammen. Jeg har mit navn, og jeg boede i København, men det blev ligesom lidt for stort for mig. Så købte jeg her og solgte det der og bla bla bla, så nu bor jeg i Havndrup. I Havndrup? Det er ikke så galt. Jeg havde godt et job, men jeg mødte aldrig op, så bossen bag mig om at finde mig et nyt, så gjorde jeg det, men samme dag vandt jeg 1 million, så nu er jeg mest bare her i Havndrup. Det er ikke så galt. Jeg har arvet en kæmpe stor jagt. Jeg ved ikke, om jeg gider at få det til at rime, og en kæmpe stor amerikansk bil, så nu kan jeg køre derhen, jeg vil, men jeg tror hellere, jeg vil bare være i Havndrup. Og Havndrup, det er ikke så galt. Nå er det solspil. København i dans gik hen til to damer, men hold kæft i svans, hvor den ene hed Hans, den anden hed Kåre. Det var sgu 2 fyre med langt hår. Ej, så vil jeg hellere være her i Havndrup. Det er ikke så galt. Så ringede en dejlig steg fra København. Hun spurgte om Johan, det var mit navn. Hun sagde, at han var så kold. Og spurgte om jeg kunne komme og give en varme i aften med... Nej. Nu vil jeg hellere være i Havndrup. Nu er jeg ikke så galt. Og derfor lavede jeg den sang, ja. Nu har jeg fortalt det. Nu er det ikke også ikke grænt. Og ja, og så er det, hvorfor bor vi i Havndrup? Det vil jeg gerne gentage det, jeg har sagt det før. For en dag i 2013, så besluttede vi, og det mærker vi at snakke med mange i familien om det. Inden man besluttede sig at flytte til Danmark, der har man ikke besluttet sig at flytte til Danmark. Og så beslutter man sig, og så har man besluttet sig. Det er... Og vi kan slet ikke snakke med dem, der kommer på besøg, for de har ikke besluttet sig. Altså, man bliver til et nyt menneske. Så en dag i 2013, der besluttede vi os at flytte til Danmark. Og så sagde min kone, at du skal få din drømme Bondegård, og jeg skal gå på universitetet. Og så havde vi besluttet os. Men for at hun skulle gøre det, så måtte hun tage nogle HF-fag. Så mens hun gjorde det, så ventede jeg, og det tog 1 år at vente, og det er så nemt at sige, jeg skal vente 1 år. Jeg skal vente 1 år. Jeg har haft en hård arbejdsdag. Det er længere at sige, jeg har haft en hård dag på kontoret. Det giver mere. Hvad giver det? Empati. I 1 år sad jeg og ventede, mens hun tog HF, og jeg googlede på Bondegård, og det startede med 5.500 Bondegård. Og jeg blev rigtig god på 1 år til at finde det, som jeg er ude efter. Og da vi kom, der havde vi en liste med 20 Bondegård på. Og den dyreste, den kostede 1 million, og den billigste, den kunne vi få for ingenting på Langeland. Nej, på Lolland. Gratis Bondegård for os ved at afhente den. Der var jeg også nede og kigge, jeg sov også en, men... Nå, så vi kom til Danmark med 20 Bondegård på. Og vi har kørt til alle sammen fra Skagen til Lolland og Langeland. Og så valgte vi den stjernegilde i Langeland i Havndrup af 3 grunde, som jeg vil fortælle jer. Nummer 1.
Da vi skulle snakke med Milan, der havde vi lige fundet ud af, at kæft, den skal være præcise. På Færøerne må man ikke være præcis. Det var uhøfligt at være præcis på Færøerne. Hvis man bliver inviteret til et fødselsdag kl. 7, og man kommer kl. 7, så viser man, jeg stoler ikke på dig. Jeg stoler simpelthen ikke på, at du kan nå at have det færdigt der. Jeg kommer lige og ser, hvad I har gang i. Og kommer man 7:30, 9. Ja, det kan du godt. Passer det ikke? Og jeg fortalte det, for jeg havde indflyttervalg for sælger og mailer, og de kom præcis kl. 7. Jeg fortalte, for jeg ringede til dem og sagde, vi vil gerne invitere torsdag kl. 7. Er det i orden? Det er i orden. På Færøerne siger man, nej, jeg ved ikke, jeg tænkte måske at have et indflyttervalg, eller ikke indflyttervalg, men altså et eller andet onsdag, torsdag, der en gang efter aftensmaden. Så siger den anden, ja, det ved jeg ikke, det kan godt være, jeg kigger forbi. Hvornår? Det ved jeg ikke, altså. Måske, det ved jeg ikke. Nej, det er okay, du. Det ved jeg ikke, om jeg kommer, det kan godt være. Så snakker jeg med Færøerne. Og i går, der skulle jeg ringe til det færøske politi, for jeg skal have et papir sendende om, at jeg har haft færøsk kørekort. Og det var så dejligt at snakke almindeligt, for jeg vidste ikke, at jeg havde gjort det. Så jeg ringede til den færøske politistation i går kl. 9, der har vi pause inden på arbejde. Så sagde de, politistationen? Ja, jeg ved ikke. Altså det er han, jeg ved ikke, hvorfor det er sådan her, men jeg er altså på arbejde, vi har pause nu. Nå, jamen vi er her alligevel. Ja, men du undskylder, jeg ringer så tidligt. Ser du? Altså, det er meget mærkeligt måde at se, så gør man. Nå, så vi skulle grund 1, 2, 3 grunde til, at vi bor i Hamburg. Nummer 1, vi skulle mødes med en mailer kl. 2, og jeg har fundet ud af, at dansk var præcise. Og kl. 5:02 kommer vi en færdslev, og pludselig siger jeg, at hun vil have en pølse i pølseholdet lige ved siden af brusen. Og jeg siger, det kan du ikke kl. 5:02. Jo, jeg skal nok spise hurtigt. Jeg er i dilemmaet mellem 2 lande. Så gør vi ind i pølseholdet og spiste pølse, og det gik hurtigt, men det gik ikke hurtigt ved, at jeg skal snakke med ham, der ejer pølseholdet. Og jeg har været der igen, jeg har ikke mødt ham igen. Han ved ikke, at han er den første grund til, at vi bor her. Han sagde, at han har boet i Danmark i 25 år, og det her var det bedste sted. For her kunne man godt lade nøglen stå i bilen. Der skete ikke noget. Og det vidste jeg, det er dejligt. Og grund nummer 2, så sagde han sådan her, jeg forstod det ikke længere. Jeg tror skellet går, jeg tror det går der. Og det, hvis jeg, altså, ja, det er så skidt lige meget, havde jeg lyst til at sige. Okay, det giver mig. Og den tredje grund, det er, alle vi kørte, og alle vinkede og baksede og i brusen og hej. Det er det, som er anderledes med den her, end de 19 andre bundegårde. Så det er meget specielt at være på Fyn, og alle dem, der har besøgt os færinger, de kendte ikke Fyn før nu, fordi Fyn var bare noget, man kørte forbi. Og nu har vi ville købe et hus, der var inde i en skov, fordi vi ville tænke farvel til alt det, som vi er vant til, hilse på folk, og jeg ved ikke, vi finder ud af det. Og vi vidste, at vi ikke følte det fint i Danmark, men det har vi fået det af. Og 2 sange kommer ned på jorden på. Sidder på et værtshus, nær ved gamle strand, brugt af vandskilling, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, klappen er ved spænd. Punkt til en sporvogn, finder den hjem, nej, sikker vi hjem. Og når jeg så forget, hjem til punkt til sporvogn, sikker med hjem, ja. Hjem til Skideballe, hvor her Holge var. Man har været borte et døgn.
det skal forklares, men nu tror jeg nok det løgn. Vandet var siddet for en lille tår, glemme pligter ligesom i går. Egentlig blev det lørdag, man kunne slappe af, så faldt man i vandet i et muntert lag. Sammen med de andre en tur ud i solen, den ringste ud og føre os frem. Glemt var tid og sted, der var klister på stolen. Hvor skal man så komme hjem? Sidder på et værtshus nær ved gammel strand, drukner vandskilling, meget dygtig mand. Gæsterne er gået, badet er forbi, brugt til sprogvogn, finder det en tid. Sidder på et værtshus nær ved gammel strand, drukner vandskilling, meget dygtig mand. Gæsterne er gået, badet er forbi, brugt til sprogvogn, finder en tid. Dagen gryer frem, nu må jeg vist hjem. Hvor er jeg slukken og spille på det her? Det er jeg. Er jeg færdig nu? Der er fået i fejlmåden, og Sofie smider tøj og springer over, når ballen vil gå. Der er gang i klart, ikke noget, og jeg laver penge. For jeg ved, når Sofie tager sig gå. Og hun giver mig lidt armen, der er bøllinger i varme, snart er hele huset på den anden ende. Hun forstår at se det bare, når det svinger i gitaren, og musikken slår sig løs og synger godt afsted. Der er lige for glæden dagen, der er ingen grund til glæden, og Sofie danser gå, er hele salen med. Til dagligt er Sofie flot en lille lille pige, og hun er mor til 4 børn i søn og Magne. Hun må vaske sine stryge, tage sig kærligt, det synes jeg, men når han er med på broen, slår i skavle. Der er altid musik på hurtigt. Der er altid mad på bordet, der er nok til hele koret, det er bare nok en gang med fiskepølse. Så hun har ved til hverdag lige fra mandag op til fredag, det er så lørdag, det siger Sofie start. Hun er færdig med at skubbe, for hun rejser med en gruppe, lørdag søndag skal de ud og stille op. Så er der fået de fejlbrødre, og Sofie smider tøj og springer over, når vandet vil gå. Der er gang i klart, når hun springer dem om. Og kan lide, når Sofie danser på gå. Og hun gør det lidt om, hun gør det gang i varme, der er det døgnet, når hun er lille skab. Hun forstår at se det bare, når det svinger i gitaren, når der synges, når der er musik, der går der sted. Der er lige for glæden dagen, der er ingen grund til glæden, og Sofie danser på gå, er ikke selv med. Hun forstår at sætte bare, når det svinger i gitaren, og musikken slår sig løs og synger godt afsted. Der er lige for glæden dagen, der er ingen grund til glæden, og Sofie danser på gå, ikke selv med. Jeg kan ikke høre mig. Jeg kan ikke høre mig. Måske en skade af at spille for mig. Så laver vi lyd for bag.
Jeg har læst en spirituel bog, der siger, og derfor har jeg det her motto: lykken er et biprodukt af, at du er på den rette vej. Vi er meget lykkelige, og det er vi bare. Og jeg er slået græs og griner, og hvor arbejder griner, og hvor sagen og griner, og så op på billedet. Og så sker det, når man er på rette vej. Så bliver man ligesom belønnet, og det hedder begyndelsen. Der sker ting, indtil man siger, okay, og så skal man gerne klare det selv. Der sker også så mange heldige ting. Og for 14 dage siden, der var jeg i Odense og optrådte sammen med Jacob Havgaard, som jeg er meget stor beundrer af. Han har lavet en sang. Jeg går til dig på Hawaii, i restaurant med gyldne reje. Min kone og ham en skønhedste dæk, midt inde i en nærdistrikt, og så vidt verden var guderne og Norge. Det var der bag, og vidt verden var guderne og Norge. Det var der bag. Skal du eddermame for lyd? Skal vi sætte os lidt bagved? Det kommer da automatisk. Prøv lige at lytte her. Jeg prøver at spille det og sige det. Ja, der var ikke nogen stemning. For at være pædagogisk og lave en lille bold om, hvad er det, jeg har sagt? Jeg har sagt, at jeg hedder Johan, og jeg bor derovre, og jeg er meget glad for det, og jeg må gerne alle sammen komme og besøge mig, når jeg har lyst. Det er ligesom det, som jeg har sagt. Det er ikke for at diskutere, men det er ikke derinde. Vi kan godt have det skarpt til mig, så det er. Ja, det gør. Det var det, som stod her. Har vi godt komme med nogle stemmer? Er det nu, så kommer stemmer? Jeg vil gerne synge en sang, som jeg aldrig har sunget offentligt, og jeg synes, den er så god. Og min kone siger, nej, hver gang jeg skal synge den. Jeg er en kedelig knud. Nej, hvad? Jeg er en kedelig mand. Selvom jeg gør, hvad jeg kan.
russer. Ham der var russer. Men jeg hedder Knud, af landet Gud, så jeg ser alene lige ud. Hvem sagde det? Ja. Og det er en dansk. Og er I ikke... Synes I ikke, det er sjovt for mig at være flyttet til Danmark, hvis man er så store beundrer af danske artister? Første gang jeg var i Tyskland, så åbnede bilerne og rørte ved. Nu har jeg rørt ved et land, hvor Elvis har været. Og når jeg er i Danmark, så er jeg her, hvor den her mand bor. Da jeg var 9 år, så lavede jeg den om til færøsk. Thank you. Yeah, cool.